Hej sammen. I dag er mig og Mikkel ude i det gode vejr. Og solen skinner. Ja, så det er fedt. Super fedt. Rigtig dejligt. Står lige ved en BDO. Ja. Og her er vores skygger. Ui. Så jeg tror, vi har tænkt os at ligesom hoppe over et par gange. Så. Holy shit! Ser du ikke? Ingen. Ses. Au. Den stak.